og velkommen til min video. Der er rigtig mange, der har spurgt ind til mine tatoveringer omkring, hvornår jeg har fået dem lavet, om de har nogen betydning, og hvor mange jeg har, og hvordan de ser ud. Så derfor så tænker jeg egentlig, at i dag der vil jeg vise jer mine tatoveringer, og netop forklare lidt omkring dem, og forklare, hvornår at jeg har fået dem, og ja, deres betydning. Min allerførste tatovering, den fik jeg lavet, da jeg tror jeg var 18 år gammel. Lige snart jeg fyldte 18, så skulle jeg bare lave en tatovering, og det kunne bare kun gå for langsomt. Dengang, der var det sådan ret populært egentlig at have de her tatoveringer på lænden. Så derfor så var jeg sådan lidt, det skulle jeg bare have. Jeg synes faktisk, det så mega flot ud, jeg synes det så mega frækt ud, jeg synes det så rigtig, rigtig nice ud. Så derfor så gik jeg ind til en tatovør og fik lavet standard tatoveringen, som der var super populær dengang, og det er jo netop det der med at få tatoveret sit navn. Jeg ville selvfølgelig gerne have sådan lidt, du ved, nogle streger og sådan noget også, sådan, så det ikke bare kun blev sådan mit navn. Så jeg valgte at få det sådan med skråskrift, og så få lavet sådan lidt streger noget, når det gjorde det sådan lidt feminint. Jeg blev egentlig overrasket over, at det ikke gjorde mere ondt. Altså jeg havde sådan regnet med, at det ville gøre sådan ret ondt, men det gjorde egentlig ikke så ondt, så det var mere sådan ubehag efter et stykke tid. Tiderne de har ændret sig, og nu her, der får man jo mere lavet tatoveringer, som der egentlig har noget mere design i sig på en eller anden måde. Og tit og ofte så bliver jeg også spurgt omkring, fortryder du din tatovering? Og nej, jeg fortryder den ikke. Jeg synes, at en tatovering det er noget, man sådan lærer og leve med, skulle jeg til at sige. Det lyder sådan forkert. Men man lærer på en eller anden måde, at det er bare sådan en del af ens selv, og det er en del af ens tid, og det var en del af det state of mind, man var i dengang. Så det er, det er på en eller anden måde minder, altså man får tatoveret på sin krop. Og jeg synes egentlig stadigvæk, den er pæn. Altså den er ikke noget sådan sindssygt. Og skulle jeg lave en tatovering i dag, så havde jeg helt sikkert fået lavet noget andet. Men jeg synes egentlig, at den er pæn nok. Den er bare en del af mig, og jeg har bare sådan vendt mig til den, og jeg kunne slet ikke forestille mig ikke at have den nu her. Min anden tatovering, den fik jeg lavet for, jeg tror 5 år siden cirka. Og det var, da jeg gik igennem en rigtig svær periode i mit liv. Jeg led af rigtig meget angst, som der kom sådan fra ting udenfor, altså ydre påvirkninger, der gjorde, at jeg fik angst til sidst. Så derfor så var der nogle ord, der egentlig gik igen, noget der fik mig igennem det her, og det var egentlig det, som der er på den her tatovering, så jeg lige kan få min trøje op her. Det er have faith, show courage. Det var egentlig faith og courage, altså det her med at have tro og vise mod. Det var egentlig rigtig meget det, jeg levede efter dengang. Så følte jeg egentlig, at jeg ville rigtig gerne tatovere det på mig. Sådan så jeg altid huskede det, fordi jeg er mega glemsom. Altså min hukommelse, den er vitterlig som en guldfisk. Så derfor så tænkte jeg skal bare have det tatoveret på mig. Så hver gang nu her, når jeg går igennem et eller andet svært eller et eller andet, det når slet ikke det punkt, jeg var på dengang, men hver gang der er et eller andet, jamen så husker jeg altid på de ord. Jeg kan aldrig glemme dem, fordi de er på min arm. Så om jeg fortryder den? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Jeg er så glad for den, og altså, det er egentlig bare skrift, og det er noget skråskrift, og den er super sød og pæn og simpel. Det eneste, der godt kan være sådan lidt med sådan nogle tatoveringer, der har sådan en dybere mening, og især hvis der er sådan lidt dunkel, dybere mening, det er, hvis man sidder til en fest, og du så bliver spurgt omkring, hvorfor har du det der stående, og man sidder der, okay, jeg gider ikke lige at udlevere hele sådan en super svær periode i mit liv. Så er det sådan lidt, okay, hvad skal man så sige? Men jeg har egentlig sådan lært, at jeg plejer bare at sige et eller andet med, at det var bare en periode i mit liv, jeg gik igennem, og den var ikke lige så sjov, og så har jeg altid de her ord til at huske mig på at være stærk. Og så slipper man for, at du skulle igennem hele ens livshistorie med. Ja, nu skal du høre, det hele, du var også bare så slemt dengang. Og alt sådan noget. Sådan lidt party, pooper type til en fest, det gider man ikke rigtigt, til en fest, så man bare gerne fyre den af og have det sjovt og alt sådan noget. Det er noget, man helt sikkert skal tænke over, når man får lavet en tatovering, der har en betydning. Det er, at folk de spørger ind til den, og folk de spørger, hvad grunden er til, du fik den lavet. Min sidste tatovering, den fik jeg lavet for et års tid siden cirka, og det er hende her damen. Det var egentlig meningen, at jeg skulle have lavet en engel først. Det var meningen, at jeg gerne ville have lavet en engel, fordi at, du ved, det er sådan lidt den her sammenhæng med skriften her. Jeg følte, jeg ville gerne have noget, der havde en sammenhæng. Og så synes jeg egentlig også, at tatoveringer på armen, det ser bare mega frækt ud til piger, jeg synes det ser mega flot ud. Så vi endte egentlig med at gå ud med det her ansigt. Det er jeg sindssygt glad for. Altså hun har lige præcis det ansigtsudtryk, som jeg søger. Og det var netop det her
ansigt, hvor det på en eller anden måde signalerer, at man er stærk, og man har den her indre styrke, så den har en eller anden sådan sammenhæng med den tatovering. Så man kan sige, at det er også en tatovering, der har en betydning for mig. Den tog 12 timer at lave, så det er sådan fuldkommen sindssygt, og det gjorde fanden stund til sidst. Du ved, i starten der var det fint nok, men du ved, når man havde siddet eller ligget i sådan 4 timer, så gør det sådan mega ondt til sidst. Generelt så vil jeg bare sige, at når man får lavet en tatovering, så tænker jeg rigtig godt om. Tænker jeg om i et godt stykke tid, jamen brug noget tid, altså du ved, jeg brugte sådan et halvt år på indtale at gå og fundere, synes jeg egentlig, det er en fed tatovering, og jeg tror endda, der gik længere tid, altså før der egentlig fik lavet den her tatovering. Så tænker jeg rigtig godt om, når det er en god ting, man kan sige, det er at få lavet en tatovering med en betydning bag. Altså, jeg tror, der er mindre risiko for, at man fortryder en tatovering, hvor den har noget betydning, medmindre man ikke kan lide at snakke omkring, hvorfor at man selvfølgelig har den tatovering der, fordi man bliver hele tiden sådan mindet om det, når folk de spørger ind til tatoveringen. Altså jeg har altid tænkt sådan lidt, okay, jeg kan bare få det fjernet, men det er sådan mega dyrt at få det fjernet, det skulle vist også gøre mega ondt, så man skal ikke få lavet en tatovering på baggrund af, bare få den fjernet, hvis det er. Bare tænker jeg rigtig godt om, brug rigtig lang tid på, når jeg har fundet et design, brug rigtig lang tid på at tænke over, om det er fedt, om det stadigvæk er fedt om nogle måneder. Du ved, om det stadigvæk er fedt om et halvt år, står jeg om et halvt år og siger, at det er stadigvæk fedt, jamen altså, så synes jeg bare, at man skal gøre det, altså, og selvfølgelig finde en skide god tatovør, som der har de samme idéer, de samme missioner, som du har. Hvis I godt kunne lide den her video, så like den, og subscribe på min kanal, og så kommer der flere videoer. Ha' det rigtig godt!